Hej, mit navn er Leonardo Carlino. Jeg er 19 år gammel, og på fredag der er jeg dagens kanin, når vi møder Bang Bears her i Kaninhulen. Jamen, jeg er halv italiener og halv dansker. Jeg er opvokset i Italien, og som 9-årig kom jeg til Danmark, hvor jeg så har boet i Hørsholm indtil nu, hvor jeg så flyttet her til Svendborg. Det bedste ved at komme her til klubben Svendborg Rabbits, det må være, at alle i klubben er som imødekommende, og at de får en til at føle sig som en del af den her store familie, hvilket er rigtig dejligt. Det har været meget nemt at falde til på holdet, fordi der er mange fællesskaber. Og for eksempel jeg, der bor i en lejlighed ved et stort kollege, hvor der er mange spillere, der bor. Det får os til at føle som en stor familie, hvor vi tit mødes og laver mad sammen og bare har det sjovt sammen. Min styrke på banen, det er klart at komme ind til kurven og kreere skud for andre, for mig selv især. Men især mine atletiske evner, det er en stor styrke for mig. Det er ikke nogen tvivl om, at Bang Bears er et af topholdene i Danmark, men Svendborg Rabbits, vi er et rigtig bredt hold, og hvis vi spiller uselvisk rigtig hårdt, så har vi store chancer for at slå dem. Det jeg forventer, at jeg kan bidrage med, det er, at jeg kan spille hårdt 100% i alle de minutter, jeg kan få, og bare give gas. Go Rabbits!